Hvad laver du, Kasper? Filmer du mig? Du må filme væk. Jeg filmer væk. Og i dag, der skal jeg møde Gulddreng. Ja. Han er nemlig Klamborg. Nå, for sådan. Ja, jeg er for famous til det der pis. Hvorfor skulle det være det? Nå, vi cutter indtil vi kommer ned. Godt. Værsgo. Nedad! Sådan, Kasper. Godt. Værsgo. Det er Gulddreng! Gulddreng! Kom! Gulddreng! Vi løber! Vi skal have fat i Gulddreng! Yes! Vi finder Gulddreng! Gulddreng er her! Gulddreng! Vi kommer! Jeg kan. Der er Gulddreng! Gulddreng, han er lige derovre! Shit! Og så filmer vi og går tilbage. Og så kan vi filme, at jeg siger, husk at like og subscribe og sådan noget. Ja. Er du klar? Ja. Værsgo. Og stop.